Can this video hit 1 million likes? 1 million likes? 1 million, there's zero dislikes. Zero. 1 million likes. Million. Hans YouTube-kanal er dansk. 1 milliard likes. 1 milliard. 2 milliard. 3. Rent faktisk. Lad os køre. 4. Næste video efter 4 milliarder likes. Det er størst at slukke jeres tørst. For jeg har mælk. Alt det vi skal bruge. Præcis. Og vi har letmælk, minimælk, skummelmælk og sødmælk. Mælk fra en ko og mælk fra en so. Kakaomælk. Ybermælk, jeg skal ikke huske. Sangen. Mælkesangen. Fra starten af til slutten. Fra starten af. Og fuck det her ikke. Jeg står op. Det bliver en dejlig dag. Jeg vågner op. Det er en dejlig dag. Klokken den er 7, men det er ingen sag. Godmorgen, Mika. Nej, Tobias, bare 5 minutter mere. Bare gas. Jeg er mega frisk. Håret det selv, og jeg er mega frisk. Jeg kan ikke starte med det. 6! I can take 7 anyway.